Hej Julie! Hej! Hvor er det hyggeligt, du er her med vi. Men Trine og jeg tænker lidt, hvad laver vi her egentlig? Vi skal kigge på nogle danske sild i dag og undersøge dem for, om de indeholder plastik. Plastik? Ja, det er da ulækkert. Ja, det er ikke så rart at tænke på. Men vi udleder desværre rigtig meget mikroplastik. Det kan fx være fra vores bildæk, og når vi vasker tøj, så kommer der de her syntetiske plastikfibre ud i havet. Og det kan altså ende inde i vores fisk. Her der har vi en dansk sild, men det kan også være sådan en fisk som den her. Det er en makrel. Og der finder vi desværre også mikroplastik, så det er flere forskellige spisefisk. Skal vi ikke se, om der er noget plastik i den her? Kan vi det? Kan, ja, det, kan vi finde ud af det, Maja Trine? Det synes jeg, vi skal prøve. Ja. Så skærer man ligesom op til, hvor hovedet er. Okay. Og så gælder det om at få alle de her indvolde ud. Jeg klipper mig selv i benene. Så kommer der også mit blod i, så kan det være. Nu kommer der vist lidt for meget derned. Problemet det er jo, at når plastik det kommer ud i havet, så fungerer det lidt som en magnet for nogle af de miljøgifte, vi har udledt til havet. Så det vil sige, at de her miljøgifte, de kan ikke så godt lide vand. Så når der kommer noget plastik, så sætter de sig på det. Ja. Og det betyder faktisk, at sådan et meget lille stykke plastik kan have en koncentration, der er 6 gange højere af det her, den her miljøgift, end der er i det omgivende vand. Man tager sådan en blåmuslim, og når vi spiser den, der sidder også og filtrerer og får mikroplastik ind. Og der spiser vi jo hele dyret, så det vil sige, at der spiser vi altså plastikken direkte. Man skal jo ikke være bange for at spise fisk. Det er bare vigtigt, at vi forstår, at der er et problem, som vi skal gøre noget ved. Skal vi ikke se? Jo, jeg synes, vi skal kigge om på den vi har, altså, om der er os, eller hvad man kan sige. Nå ja. Er den der? Ja. Nå. Det er en syntetisk fiber. Så her der kan I jo se med egne øjne, hvorfor det er super vigtigt, at der kommer en god handleplan for, hvordan vi skal håndtere mikroplastik i miljøet. Ja, vi er så klar. Ja. Altså, vi har jo Margrethe Auken i Europaparlamentet, som jo i den grad har presset på. Ja, det har hun gjort for flere år siden jo. Ja, og vi har lige fået resten af Folketinget med på, at der skal laves en plasthandleplan. Ja, så vi er sådan set så klar. Så I er kampklar? Ja, det er vi. Ja, det synes jeg sådan set ikke vores fremtidige generationer fortjener.